supertræsker ned til morgenmad. Ser en hjørn med nissehue på. Hvad mere kan vi ønske på at få? Går videre ned i fordrosalen. Annie kræver fælles morgensang. Åh nej. Fordelen af ni dagen, den bliver lang. Vi samler juleenergi, og vi er alle sammen klar til at synge en julesang for lejefart. Vi pynter op med Marie Dupont. Hvor da kender det, Bjørn? Susan har lavet grejner til forfriskning. Oh yeah, der er ingenting, der kan måle sig med den julestemning, der er på stedet. Der findes ikke noget som en rigtig VMSE jul. Tjekker lige Viggo. En vips bliver sendt mig en besked. Mon ikke hun giver mig julekærlighed. Vi slås i sne og giver en vasker. Gården løber hen og vil være med. Vi er lettet over at hun ikke blev vred. Vi samler juleenergi, og vi er alle sammen klar til at synge en julesang for lejefar. Vi pynter op med Marie Dupont. Hvor satan, det er en crazy song. Susan har lavet grejner til forfriskning. Oh yeah, der er ingenting, der kan måle sig med den julestemning, der er på stedet. Der findes ikke noget som en rigtig VMSE jul. Vilo, hvad ønsker du dig egentlig til jul? Jeg kunne godt bruge en ny guitar. Og jeg kunne også godt bruge et nyt klaver. Og jeg kunne rigtig godt bruge en vimsepige. Sådan en rigtig vimsepige? En rigtig vimsepige. Ah, bare Mikkel. Det tror jeg sgu lige, du får. Bertil, hvad ønsker du dig egentlig? Jo, jeg kunne egentlig godt spise nogle snøfler. Bertil, vi skal ikke have snøfler nu. Nu skal vi synge. Vi pynter op med Marie Dupont. Hvad sagde den? Jeg tror, jeg vundt på mjulkubom. Susan har lavet kleiner til forfriskning. Oh yeah, der er ingenting, der kan måle sig med den julestemning, der er på stedet. Der findes ikke noget som en rigtig VMSE jul. Vi pynter op med Marie Dupont. Susan har lavet kleiner til forfriskning. Oh yeah, der ingenting, der kan måle sig med den julestemning, der er på stedet. Der findes ikke noget som en rigtig VMSE jul.